Hej YouTube, det er Bogdan her, og i dag har jeg en nyhed til jer. Ja, som I kan høre, så virker min mikrofon igen. Men ja, jeg ved ikke, hvordan den kan begynde at virke igen, men jeg har fået den til at virke på en eller anden mærkelig måde. Så jeg ved ikke, hvordan den kommer til at virke. Den går ud nogle gange, og når jeg er gang med at snakke, så bamser den væk. Og så, ja, det gør bare helt galt. Så den skal snart til reparation, men jeg kan nok lige få nået at lave en eller to videoer inden. At den skal til reparation. Så jeg også lige kan få noget at uploade lidt. For så kommer det godt nok noget tid, før jeg vil uploade. Jeg er ligesom ikke har nogen mikrofon. Men mindre I gerne vil se video uden lyd, som jeg er god for, I vil. Ellers så streamer jeg rigtig meget på Twitch her på det sidste. Fordi at der har jeg en mulighed for at kunne snakke med jer. Og spille for jer og sådan noget. Så det er www.gaming.dk på Twitch. Og der streamer jeg over PS4 med et headset der. Så det kan jeg nemt finde ud af, eller det kan jeg bruge. Så ja, så der kan I bare komme ind og tjekke en livestream derude, når jeg livestreamer. Og så kan I tjekke min Twitter for info, som for eksempel når jeg skriver, når jeg streamer, eller når jeg, ja, hvad der sker med mikrofonen, om der er nyt med det. Og bare tjek min Twitter for info. Og det er også www.gaming.dk. Så det er ret nemt at finde ud af. Men det var for den her video, og vi ses i min næste video. Hej hej.